Asger Sørensen, som bygger med Suzuki. Han skal tage skylden for det første mål med Hold, de stort set har spillet med den samme tid. Det han vrisser lige lidt af Bejmor. Dorian Junior ud til Charlie Noak. 1-1 er han over for Gabriel Pereira ind til afslutning. For endelig hul på scoringerne i den her sæson, og prøv lige at høre en jubelbrøl. Alle Viborg-fansene har selvfølgelig også kigget med i de første runder af den nye Superliga-sæson, hvor han har været svært uheldig, svært. Men der manglede den sidste. Største mulighed i opgøret indtil videre til indskiftet Adam Kleis Christoffersen. Hvad for når han kommer hjem i aften, at den ikke står 0-0 eller 1-1. Ja, for den er stor. Som vi talte om tidligere, jeg nævnte det, at han har stået lidt i skyggen af. Står også klar. Roberts. Suzuki. Udmærket indlæg, og Mohamed El Younousi, der kommer i et af sine veltegnede indløb. Jeppe Grønning stjæler den midt på banen. Jakob Carlsen kommer i vejen. For Viborg. Se med de briller. Det er jo på potentielt. Det skal opgøre på hjemmebane i Parken. Det er på torsdag. De skal ud i den dyst, og så kommer der så 2 hjemmekampe i Superligaen. En stor gave for Viborg i begyndelsen af kampen er medvirkende til, hvad der ellers har udspillet sig efterfølgende, men du har også